Her står det, nano er en milliardnedel af en enhed. Så skal en sms koste 0 øre. Abonnement 0 øre. Opkaldsafgift 0 øre. Minutpris til 60 øre. Åh, det er jo det, de unge vil have. Næh, det er da det, alle vil have. Og navnet, Nanomobil. Dit nye mobilselskab. Nanomobil. Du får 2.000 sms'er til 0 øre per måned. Klik ind på nanomobil.dk.